Så er Max og jeg ude og morgenkrudt. Max han er faktisk god til de 6 basale øvelser. Han er god til at gå pænt. Og for at give ham noget frihed, han ikke skal være under kommando, så giver jeg ham fri til at være ude i den her langlinje, så han kan gøre, hvad han vil. Det eneste, jeg ikke vil have, han gør, det er, at han kommer ud i træk. Og hvis det er, man har det svært ved at styre det, fordi nogle gange, hvis linen bliver for lang, så kan de godt trække afsted med en, fordi at dit, når du lige holder lidt tilbage, at de ikke lige mærker det, men de bare fortsætter derudad. Så efter hvor god din hund er, så skal du kun give den så meget line, at du selv føler, at du kan styre det. Du skal ikke holde ude i enden, eller give den 10 meter, hvis du ikke kan magte 10 meter. Eller din hund ikke har forstået, at linen er dertil, og ikke længere. Så man starter selvfølgelig med, at linen ikke er særlig lang, så den forstår, at du kan altså ikke bare tonse dig ud af, fordi der er der nogen, der misforstår, og så ryger det bare derud af, at man træder på snoren, når man skvatter, og ja, jeg kan blive ved. Det her, det er jo ligesom, det er jo bare det, han synes er rigtig fedt. Det er at gå rundt herude og snuse. Han er jo en jagthund, så det er jo lige ham. Og du er god, Max. Det er du. Du er god, og så kommer ind selv lige og går. Det er så fint. Ejerne, de går faktisk til jagttræning med ham, fordi han skal bruges til jagt. Og så bruger de faktisk også os som de 6 basale øvelser. Og det er det her med under stimuli, når der er mange hunde, og han skal blive liggende, og han ikke skal, at det ikke er leg, når alle de andre hunde er der. Det er derfor, at de bruger altså for eksempel vores drive-in til, at han egentlig skal lære at ignorere de andre hunde. Det er ikke nogen, han skal over til. Så det er egentlig derfor. Og lige i øjeblikket, der passer jeg ham faktisk bare. Han er ikke i træning, men når vi passer hund, så glæder jeg overbræk som ingenting. Jeg kan jo ikke lade være, fordi at, det skal også være behageligt for mig at gå med ham. Og han skal jo ikke bare have lov til bare at tonse ud af. Han er sådan en type, at hvis du ikke sætter en grænse og siger, når man det er hertil og ikke længere, så vil han bare tage mere og mere. Og så er han altså en stor og en stærk hund. Og så... Max! Det er godt. Sådan der, kom herind. Ja. Så når jeg siger hurtigt klik, så er det fordi, jeg gerne lige vil have han til at komme ind til mig og være her. Så er han jo en stor, stærk hund. Altså. Og det skal man altså... Det er noget, de skal lære for de små af, at der skal ligesom sættes noget struktur og nogle grænser for, hvad vi gerne vil have, fordi ellers så kan det godt blive en pestilens at have sådan en hund, der bare møver afsted med en. Jeg har jo passet ham før, og jeg kan virkelig godt se, at der er sket en stor udvikling med ham. Der er sket rigtig meget. Han er blevet mere rolig. Og selvfølgelig sådan en hund, han skal jo også have nogle, han har nogle drifter, og dem skal vi jo bruge. Men vi vil også gerne have sådan en tænd- og slukknap, fordi vi kan ikke bruge det der med, at de bare fiser rundt som forvirrede læghøn. Det blev rigtig godt det her med, at der blev sat meget mere struktur på. Og senere så vil jeg prøve at gå ud med nogle hunde, altså sammen med ham. Så vil jeg gå ned i skoven, men altså han er i snor selvfølgelig. Og så tager jeg selvfølgelig nogle af de hunde, hvor jeg ved, at der er ro på. Så det var bare lige lidt herfra. Det er flot. Du er altså meget flot, Max. Det er du. Jeg synes altså, han er rigtig flot. Kan du lige komme herind og sige hej? Kom herind. Kom herind. Sæt. Kan du sige hej derude? Og kan I alle sammen have en rigtig god dag? Yes.